navn er Henrik Binger, og jeg er IT-ansvarlig for UnoX Automat. Jeg hedder Henrik Heller Esberg, og jeg er økonomichef hos UnoX Automat. Situationen var jo, at vi skulle skifte, fordi man havde besluttet fra vores nye ejerside, at de tre forretningsområder, smøreolie, energi og automat, skulle have hver sin IT-platform. I forbindelse med, at vi skulle vælge nyt system, lavede vi en meget grundig kravspecifikation, som lagde grundlag for, at vi fik nogle tilbud ind fra forskellige systemer og forhandlere herunder Visma, som Amesto bød ind på. Vi havde så interview med hver af de her tre, som blev udvalgt, og det viste sig meget hurtigt, at Amesto havde brugt en del tid på at sætte sig ind i det behov, som vi havde beskrevet, det behov, som kravspecifikationen redegjorde for. Og det viste sig også efterfølgende, at den teambank, der blev sat af i starten, holdt til slut af projektet halvandet år efter. Så det var seriøse folk, som tog det seriøst, det vi havde sendt ud og kom med et godt bud. Visma understøtter vores store datamængde og integrationer rigtig godt. Vi har nogle ret store integrationer som mod selvfølgelig lagerstyringen i forhold til vores systemer ude på de her 300 lager, cirka der er på alle vores stationer. Og så er der nogle kæmpe integrationer også mod rettet mod salgsprocessen, hvor vi skal have pengene i banken for de her 60.000 transaktioner om dagen. Det er jo forskellige betalingsformer, så der er noget integration op mod Nets og vores eget kort og noget kontanthåndtering i forhold til banker, at få pengene i bankerne og få stemt alle de her salgstransaktioner af. Der er nogle kæmpe integrationer, og det er gået rigtig godt. Det vigtigste af det hele, det var faktisk, at vi fastholdt vores ambitionsniveau om at kunne fjerne en masse manuelle rutiner på den ene side, og på den anden side højne kvalitetsniveauet af en masse afstemninger, vi havde. Begge de to områder, dels at være hurtigere til at afstemme, og dels at hæve kvalitetsniveauet, det blev gennemført med et meget fint resultat. Vi gik virkelig i detaljer med hensyn til den slags afstemninger. Visma har styrket vores virksomhed på rigtig mange områder. Helt konkret har det jo gjort, at vi har et meget effektivt system nu, hvor vi ret hurtigt bliver færdige med at lave grundtingene, det vil sige, at vi har ret hurtigt gode data om forretningen. Vi kan mærke, at arbejdsprocesserne er blevet automatiseret ved, at vi er meget færre mennesker, som giver et bedre output, ganske simpelt. Man kan mærke det ved, at økonomifunktionen før i tiden brugte meget tid på bagkant at lave regnskaber. Og til sidst, når man havde brugt 90% af tiden på det og var ved at være udbrændt, så havde man en lille smule tid til at understøtte forretningen og lave analyser. Det er vendt på hovedet nu.